Vand er fundamentet for alt liv, men på trods af dette har mange planter, særligt sukkulenter, tilpasset sig vandfattige miljøer. Du skal nu med ud på en rejse ud i et tørt miljø, nemlig Chihuahua-ørkenen i Nordamerika. Dette er et varmt og tørt miljø, men alligevel fremkommer der planter her. Disse har tilpasset sig det vandfattige miljø, fundet deres egen niche, så at sige. Disse 6 detaljebilleder af alle planter af kaktusfamilien. Hvor ses de største ydre forskelle og ligheder i fænotypen? Find de 6 planter i væksthuset. Brug teksten eller en søgemaskine til at forklare begrebet konvergent evolution. Find eksempler på konvergent evolution ved hjælp af de 6 detaljebilleder. Brug teksten eller en søgemaskine til at forklare kaktuserne økologiske niche. Forestil dig, at du er en plante i en ørken. Hvordan vil du gøre for at overleve og formere dig? Illustrer dette billede med en tegning. Inden vi slutter vores rejse, har vi her en lille ekstra opgave. Denne plante har den modsatte udfordring af kaktuserne. Hvordan har den tilpasset sig det vandrige miljø? Find de væsentligste forskelle mellem denne og kaktuserne fra tidligere opgaver, og begrund disse med udgangspunkt i plantens habitat.